Yes, vi vil så snakke om genitiv, og vi har fået side 102 til 105, og det er Magnus og Kirash. Og vi starter med at tale om genitiv. På engelsk så bøjes substantiver på samme måde som dansk, altså i to kasus, og det er så fælles kasus og genitiv. Fælles kasus kaldes også standard kasus og bruges, når der ikke er nogen god grund til at bruge genitiv. Fælles kasus har ikke nogen særlig endelse, og derfor gør vi ikke så meget mere ud af det. Genitiv bruges til at vise tilhørsforhold, det vil sige, at en ting tilhører en person. Der har vi et eksempel, for eksempel Sofies computer og Einos iPhone. Det viser iFald, altså at det er Sofies computer og Einos iPhone. Og så har vi også nogle undtagelser omkring tilhørsforhold, for de optræder ikke altid som iFald. For eksempel har vi St. Paul's Cathedral og Mother's Day. Og det er ikke iFald, fordi Paul han ejer ikke katedralen, og det er ikke morens dag. Og så propia, når vi snakker med navne, så kan vi både tilføje kun apostrof, hvis endelsen slutter på s, eller apostrof s, selvom stadigvæk at navnet slutter på s. Der har vi Miles Davis, der har vi kun tilføjet apostrofen, og så har vi Miles Davis, der har vi tilføjet både apostrof og s. Man kan altså tilføje begge dele. Yes, og vi fortsætter med genitiv. På engelsk der bruges endelsen s ikke kun til genitiv, til at markere genitiv, men også til at markere pluralis, altså flertal med substantiver. Hvor på dansk der markerer det hovedsageligt i de fleste tilfælde kun genitiv. Og hvis man er i tvivl, så er det altid en god huskeregel, at man kan oversætte sætningerne fra engelsk til dansk for at finde ud af, om det er genitiv eller genitiv. Og der har vi nogle eksempler, som vi kigger her. The wounded soldiers' names had not been released. Det er genitiv. Hvor the wounded soldiers were being treated in the camp. Det er ikke genitiv. Så ved at oversætte sætningerne til dansk, så kan vi finde ud af, om det er genitiv eller ej. Og skriftsprog. I skriftsprog bruger man apostrof, når man bliver genitiv, og man sætter det før s'et. Hvis substantivet allerede slutter på s, kan man nøjes med at sætte apostrofen efter s'et. Der har vi et par eksempler her. Der har vi både eksempler på fælles kasus og genitiv. I singularis fælles kasus, der er det på my friend, og i plural sætter my friends uden apostrof. Men når man sætter genitiv på, så sætter man my friends dog, altså sætter man apostrofen før s'et, og my friends dogs. I plural sætter man apostrofen efter s'et, fordi substantivet der slutter på s. Gennem genitiv faste udtryk. I det eksempel, som vi har set på indtil videre, har vi uden problemer kunne oversætte engelsk genitiv til dansk genitiv. Her er sådan nogle eksempler, man kan bruge. For eksempel ladies evening shoes, damesko, the men's room, herretoilet, writer's block, skriveblokering og girls name, pigenavn og stone's throw, stenkast. Så man kan se, så er det jo ikke helt tilsvarende på dansk, som det er på engelsk genitiv. Og det er nok fordi, på dansk så bruger vi et sammensat substantiv uden genitiv til at beskrive det. Jeg vil så kort gå igennem off-genitiv. Jeg vil starte med at gå igennem vores to eksempler her. The family's best friend og the best friend of the family. Den ene er s-genitiv, som vi kan se på grund af s'et, og den anden er off-genitiv. De betyder sådan set det samme, fordi de beskriver tilhørsforholdet mellem vennen, familiens bedste ven. Den ene er dagligdagsprog, som vi kan se, og den anden er lidt finere og formelt sprog, the best friend of the family. De har samme betydning. Præpositioner med off betyder nødvendigvis ikke det samme som en genitiv. Og her er så et eksempel længere nu. In front of the house betyder ikke husets forside, men foran huset. Valget af s-genitiv eller konstruktion med off, det er kun et spørgsmål om sproglig stil. Der er også sådan to faktorer, der har meget stor betydning for, hvordan man vælger. Det ene er ord for personer, sætter man oftere i s-genitiv end substantiver, der betegner genstanden, idéer. Og det andet, det er korte ord, vendinger, sætter man så oftere i s-genitiv end lange ord og vendinger. Og her er sådan et eksempel, som vi kan se ved person og ikke-person.
Det ene er S-genitiv, det er Barman's repetition. Det er ejerens repetition, man snakker om her. Mens her, så snakker man om selve stedets repetition, som vi kan se. De to faktorer, som jeg nævnte tidligere, er ikke faste regler, men nærmere tendenser. Og i de fleste tilfælde har man både muligheden for at bruge S-genitiv og off-genitiv. Og der har vi eksempel her, the pop's reputation and the reputation of the pop. Altså, de kan begge to bruges, de er lige grammatisk korrekte. Og de to faktorer kan dog ikke altid bruges. For eksempel er der noget et tidsudtryk, for eksempel in 10 years time, og today's a dog. Der kan vi så se, at det som jeg nævnte tidligere, ikke stemmer overens med det udtryk her. Og så en fejlsætning her, taget fra vores seneste aflevering. Den har så dræbt din blodpøl uden for Nicoles hus i Los Angeles, mondæne forstad. Og fejlsætningen hedder så killed in a blood pool outside Nicoles house in Los Angeles fashionable suburb. Og den rigtig måde at oversætte det på er så at sige killed in a pool of blood outside Nicoles house in fashionable suburb of Los Angeles. Og grunden til, at det er rigtigt, er fordi, at vi bruger off-genitiv ved ting og ikke personer. Jeg vil gå igennem fejlsætningen hurtigt her. Drengens cykel var flot, the boys bike was nice. Den rigtige er den nederste, det er på grund af apostrofens placering. Drengen er ental, og det gør det også hernede. Her har vi endnu en fejlsætning. Mediernes interesse i sagen er ikke så meget offrende som den hovedanklagede. Her er så the media's interest in this case, og the interest of the media in this case. Her kan vi se, at den nederste er den rigtige, da det er en typisk off-genitiv sætning. Det var så lidt om genitiv, og det vigtigste at huske er, at S-genitiv bruges hovedsageligt ved personer. Og off-genitiv, det bruges ved ting.